Dansk Scanning er en digitaliseringsvirksomhed, som har mere end 25 års erfaring fra både private og offentlige virksomheder i ind- og udland. Vi er eksperter i scanning og digitalisering af alle typer af papirarkiver, dokumenter, bøger, tegninger, fotos, røntgen, film og meget mere. Vi tilbyder cloud-baserede arkivløsninger samt opbevaring på fysisk lagerhotel. Kvalitet og erfaring hænger sammen hos os. De fleste af vores operatører har mere end 10 års erfaring. Vores medarbejdere er knyttet til produktionsfaciliteter i flere forskellige lande. Vi er med dig hele vejen, lige fra rådgivning, afhentning, digitalisering til support. Vi leverer en total løsning fra start til færdigt resultat. I vores IT-afdeling udvikles der på vores egne cloud-baserede løsninger, heriblandt Weblair og Partnerportal. Vores kunders data er placeret i et moderne og topsikret datacenter med fuld backup, hvor vi arbejder ud fra ISO 27001. Vi genanvender varmen fra vores datacenter på vores lagerhotel, så vi sikrer, at temperaturen og luftfugtigheden altid er konstant. Dansk Scanning tager hensyn til miljøet. Vi er en CO2-neutral virksomhed og har i mere end 20 år drevet vores datacenter med egenproduceret energi fra vedvarende energikilder. Vores egen specialbyggede lastbil er konstrueret til sikkert at transportere arkiver. Lastbilen opfylder Euro-miljøstandarden. Vi er i kraft af vores egne vindmøller i stand til at være 100% selvforsynende med elektricitet til blandt andet vores datacenter. Udover energien fra vindmøllerne har vi varmegenindvinding, og vi henter jordvarme fra et stort jordvarmeanlæg på vores grund i Esbjerg. Her ligger i alt 4 km jordvarmeslanger gravet ned. Den mængde energi, vi ikke selv bruger i vores produktions- og administrationsafdelinger, sendes videre ud til over 1000 danske hjem. De får på den måde ren og grøn energi. Dansk Scanning. Dit valg mod en mere digital fremtid.